der er arkeologerne fra Odense Bys Museer i gang med et stort arkeologisk forundersøgelsesprojekt, som skal laves i forbindelse med Baltic Pipe, den gasledning, der skal ligge på tværs af Fyn. Maskinen bag ved mig er ved at trække en søgegrøft, hvor vi simpelthen graver ned og tager mulden af og graver ned til undergrunden, og det er så her, vi vil kunne se, hvis der er fortidsminder. Man kan se den mørke jord her, den bliver vi nødt til at tage væk, og så kan vi se det lyse sand. Her vil det stå frem, hvis der er stolpehuller eller begravelser eller noget andet fra forhistorien. Projektet med Baltic Pipe, det har kørt siden februar måned. Vi har gravet 61 km på tværs af Fyn. Og det er ganske meget. Det er et stort projekt, som vi udfører i samarbejde med Energinet, som er bygherre på projektet. På det her sted i vores søgegrøft, der fandt vi nogle mørke pletter i jorden. Det er stolpehuller efter et forhistorisk hus fra jernalderen. Og så lavede vi udvidelsen herover, så om vi kunne finde lidt flere, og det kunne vi. Så nu er vi helt sikre på, at der har ligget et hus her i den her retning. Man kan måske fornemme forløbene af stolpehuller her foran mig og lidt herover. Så det er et sted, hvor vi nu vil ansøge Slots- og Kulturstyrelsen om lov til at lave en regulær udgravning. Så kommer vi tilbage senere på efteråret og graver et lille større område ud her og bliver klogere på, hvad det er, der har ligget her for en bebyggelse her i Lagerbakken for omkring 2000 år siden. Det her med at lave forundersøgelser forud for store byggeprojekter, det er jo en af de ting, der fylder rigtig meget i vores hverdag. Og det handler om, at vi skaber os et overblik over, hvad der ligger af fortidsminder i jorden, så vi kan nå at redde dem, inden byggeprojekterne de kommer. Så vi får dem dokumenteret og får dem kortlagt, så vi har styr på dem til eftertiden. På det her sted, der har vi allerede trukket vores søgegrøfter, og vi har også dækket dem til igen. Lige her, hvor jeg står, fandt vi faktisk en lille smule forhistoriske spor i form af gruber og nogle få stolpehuller fra jernalderen. Men der var ikke mere, end vi kunne undersøge det, mens vi var her, så det har vi allerede færdiggjort. Det unikke ved det her projekt, det er, at det faktisk er første gang, vi har mulighed for at lave så langt et sammenhængende forundersøgelse. Så vi får et helt særligt indblik i det forhistoriske landskab, hvor der har ligget bopladser henne. Og vi får også mulighed for at undersøge steder, som vi normalt ikke kommer. Noget af det, vi fandt, det var blandt andet keramik, som kan være med til at datere den beboelse, der har ligget her. Det er lidt over 2000 år gammelt, det her keramik fra førromersk jernalder. Så nu har vi fået en idé om, hvad der har ligget her på bakken i læ for vestenvinden for 2000 år siden.